Vi arbejder på et projekt, der skal skabe arbejdspladser. Det er lanceret i Københavns Kommune, som er samarbejdet mellem kommunen og eksterne samarbejdspartnere. Grundtanken er at facilitere lediges karriereudvikling via et iværksætter-mindset. Vi skaber et sted, der er lige dele iværksætterhub, uddannelse og selvaktiveringsplatform. Det vil sige, at den viden, der deles, den er ikke kun teori, men den er 100% aktuel og i spil. Hovedformålet er at give de ledige en arbejdsplads og hjælpe dem til et mindset, hvor de forstår værdien af deres egne kompetencer, så de kan sælge dem på markedet. Der er en masse kurser, som hævder at kunne det her, men der er endnu ikke nogen tilbud, som giver de enkelte ledige mulighed for selv at styre processen og dermed tage hensyn til den unikhed, som er individets styrke på arbejdsmarkedet. Stedet bliver et levende netværk af iværksættere, ledige, praktikanter og studerende, med fokus på de flydende overgange mellem grupperne og på at give mulighed for at lære hinanden og bidrage til hinandens udvikling. Alle vi har talt med synes, det her er en rigtig, rigtig god idé. Den eneste reelle forhindring har vist sig at være lovgivningen. Så vi har fået jurister tilknyttet, som skal hjælpe os med at finde ud af, hvor meget innovation og empowerment vi kan tilbyde de ledige, uden at det bliver konkurrenceforvridende. Hvis der er nogen, der synes, at det her er en god idé, jamen altså, så er meget velkommen til at kontakte os, hvis de enten vil høre mere om processen eller har lyst til at bidrage til det.